Så er kartoflerne skrællet, så skal vi bare lige have tændt dem. Vi starter med at skrue op på fuld knald hernede. Og så et låg på. Så kan vi begynde på at panere flæsk. Vi har brugt to hele æg. De skal vi lige sammen. Sådan. Så tager vi vores brystflæsk her. Vender den på gang i. Og i raspen. Personligt så synes jeg, at stikflæsk skal være paneret, fordi jeg kan ikke lide det på den helt tørre måde der. Så kan vi lige genbruge gaflen her igen. Så lægger vi lige ud med at lave sovsen, fordi den skal lige stå og koge lidt, mens vi steger flæsken. Sådan lidt smør, cirka 50 gram. Skru lidt op. Så er smøret smeltet. Så kommer vi lidt mel i. Og kommer man bare lidt i ad gangen. Fordi hvis der kommer for meget i, så ja, så har du til for meget sovs, eller også så bliver det bare tyk. Så ser det sådan her ud. Man kan allerede se, at den er noget tykkere nu. Men den er stadigvæk ikke tyk nok. Kommer lidt mere med. Cirka dobbelt så meget som før. Så begynder den sådan at hænge fast rundt i kanten, så det er, nu er det en god tyk sovs. Kommer lige lidt mere i. Hænger den godt fast ud i kanterne, på grund af det her det er teflon, så glider det godt nedad alligevel. Men vi er klar til at komme vores mælk i. Man kan komme lidt i ad gangen, så mindsker man risikoen for, at det klumper. Hver gang det er op at koge, så kan du komme mere af væske. Ja, det er mens det koger, at det bliver tykkere, og melen den har sin virkning i det bager op. Der er navnet opbagt sovs. Nu ser her, så bliver det faktisk nogle klumper her af nærmest dej. Der skal bare noget mere mælk. Lidt igen. Grunden til at lave sovsen her først, det er at det skal gerne koge noget tid for at få melsmagen væk. Nu her så kan det godt se ud til, at ej, det klumper da helt vildt. Ja, det gør det. Men når det kommer op og koge, så klumper det ikke mere. Fordi klumperne bliver opslugt af væsken. Så her i starten, der er man simpelthen nødt til at være op over den, og man skal røre rundt i den. Nu er der ikke særlig mange klumper i mere. Altså, men hvis du ikke rører rundt i den, så brænder den altså på, og så det kan smages i sovsen. Og ja, i værste tilfælde, så kan det give nogle små brune flager i, fordi at man tør det af bunden, og så er der sådan noget brændt på skorpe, der ligger rundt i sovsen. Det er ikke særlig lækkert. Så når man er nået så langt her i sovsen, så kan den godt passe sig selv lidt. Men selvfølgelig skal man stadigvæk lige have øjnene over på den også en gang imellem. Så tager vi lidt smør over til vores pande, hvor vi vil stege flæsken. Vi tager lige lidt mere smør. 70 gram. Lidt smør er godt, meget smør er meget godt. Vi skruer lige lidt op på den også. Giver den hele pladen. Toppen lige er lidt bagud, men det kommer nok til at passe sammen til sidst alligevel. Så kan man se. Dejlig tyk sovs. Man kan komme bouillon-terninger i. Man kan komme hjemmelavet fond i, som jo bare egentlig er en bouillon-terning i flydende form, som man selv har lavet af sin egen råvarer. Så er smørt klar. Vi kommer flæsken på. Kommer vi på det på den her måde, fordi så sprøjter det ikke på dig, men over imod væggen. Altså,
på grund af paneringen, så sluger det en masse smør. Så vi kommer lige lidt mere på. Og sovsen begynder at se rigtig godt ud. Så den kan vi godt lige smage til med noget salt og peber. Lidt peber. Han bruger sort peber. Ja. Sort peber, det smager sgu lige så godt som hvid peber. Og her er vi ikke så fancy, at sovsen ikke må have lidt sorte klumper i sig. Lidt salt. Så den behøver ikke at stå og fuldstændig koge igennem, for at den skal miste melsmagen. Men så den skal bare stå og simre lidt, så den ikke brænder på. Og man siger, at kvarter til 20 minutter, så har du så skulle melsmagen være fuldstændig væk. Så er flæsken ved at være klar til at blive vendt først, tænker jeg. Det er dejligt gylden, men ja, min pande varmer vist lidt skæv her, kan jeg se. Og meget inde på midten, og knap så meget ude i siden. Den giver vi også lige lidt peber her. Og lidt salt. Så står vores sovs og simmer lidt. Jeg har bare stillet ned på en nu, fordi at, den her var varm i forvejen. Så er det tid til basilien. Jeg skyller engang. Og sådan der. Så tager vi bare her nu. Bare engang. Vi vrider det her, så får vi det sidste vand med. Så er det bare her. Jeg har lige skruet lidt ned for dem, sådan at de bliver lidt mere gyldne i stedet for brændte. Det skal også nå at være færdigt inden. Så skal jeg lige love for, at der kommer gang i kartoflen. Så skruer vi også lige ned for dem. Der er ikke nogen grund til, at vi skal røge på. Det passer med, at der er mad om cirka 10 minutter. Og lige rør i sovsen en gang imellem. Vi skal selvfølgelig også lige have det smagt til. Det begynder at hjælpe på det. Jeg kommer lige en lille smule sukker. Det kan jeg nemlig godt lide i min sovs. Så kan vi godt komme med persillen i også. Det er godt nok lidt meget persille til en lille portion her, men det går. Man skal ikke komme med persille i for lang tid før, fordi at, så får man bare en grøn sovs. Og så er det flæsken. Det begynder at ligne mig. Så er vi ved at være der. Sovsen den er blevet lidt tyk. Men det er der heldigvis rød. Vi har stadigvæk vores kartofler her. Kommer vi lidt af vandet i? Den smager jo lidt af noget andet end almindelig vand, fordi den har kogt med kartofler. I mellemtiden der har jeg taget flæsken af. Jeg ved ikke om I kan se her. Jeg kan godt lide at den har fået måske lige lidt mere end hvad de fleste de godt kan lide. Og så har jeg lagt nogle nye over. Så er der til efterretten. Men vi er ved at være der. Jeg har hældt vand fra kartofler. Det var godt nok nogle røvelendige kartofler for at sige det lige ud. Ja, de skulle være nye, men de ligner fandme noget, der har været nye for 3 år siden. Sådan. Og lidt sovs. Og her i huset kan vi godt lide en ordentlig herreportion. Så velbekomme.